Goddag, guten Tag. Hallo? Hallo? Jeg har lovet at sige et par bevingede ord omkring, at vi nu har det gule palæ stående sikkert i forvaring hos nogle jernbanefolk, der virkelig går op i det her med liv og sjæl. Så jeg er tryg ved, at de passer godt på det fine gamle tårn. Tusind tak til alle, der har mødt frem i dag. Alle fans. Både de tyske og de danske og hvad der ellers er. Og egentlig vil jeg synes det er skide synd at være sådan her, og der ikke er tør plads nok til os alle sammen. Men det er altid rigtig svært at beregne sådan noget her. Vi bor i Danmark. Jeg vil gøre det kort, for ikke at I skal stå herude og lide alt for længe. Så jeg vil bare på Morten Grundvalds og egne vegne sige tusind tak for støtten og den fantastiske opbakning, der er til det her Olsen-banden-univers. Vi hiver jeres unger med, og I er skide søde. Det kan godt være, at vi virker lidt knotten en gang imellem, det er på grund af alderen, der begyndt at trykke lidt, især fra Mortens side. Jeg har altid været sur, så det skal ikke tage. Tak til Olsen-banden Fanklub Deutschland, Steffen her, og tak til Danske Olsen-banden Fanklub, og for det kæmpe arbejde, I gør og har gjort for at formidle budskabet, som jeg ved, Balling og bag sidder deroppe og tænker, nu skal du sige det, Jes. Og budskabet er kærlighed og omtanke og en god portion humor. Så skal det sgu nok gå alt sammen. Så skulle der ikke kunne ske noget, som bag sagde. Der er ikke så mange eksplosioner her, andet end værlig. Men må ikke der er noget lun smørkage og lidt kaffe på kanden. Og så have en fortsat rigtig dejlig dag alle sammen. Og vi ses rundt omkring. Tak skal I have. Tak til Jes. Et stort hurra. Og ved I hvad? Det skal vi gøre for Olsen-banden. Olsen-banden, længe leve! Hurra! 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 Og så er det Lykke. Lange. Så er det Lange. Stort tillykke med det. Du må gå tilbage. Folk skal ned nu. Nej, du kan blive her. Jeg er på vej ud. Jeg griber dig, hvis du skulle komme lidt hurtigere. Så regner vi op og se det på film. Ja, skal vi ikke så se, om jeg finder det? Nej, jeg skal ikke op på marken. Det er ligesom Jørgen, han siger bare, at det er også